Velkommen til Operation Q. Mit navn er Jens Kleinerhusen. Vi har fået en anonym tip, men det er ikke det, programmet her handler om. Der er ufattelig mange udlændinge i Skanderup, og vi har tænkt os at finde ud af, hvorfor. Vi er nu i Skanderup. Vi har undersøgt sagen nærmere, og vi har tænkt os at snakke med nogen fra lærerværelset, som er her. Vi har tænkt os at udspørge lærerne om de rystende beviser. De vil tydeligvis ikke snakke med os. Vi har tænkt os at spørge, om nogle af eleverne ved noget om det her. Vi har spurgt nogle elever, og vi har fundet nogle individer, der virker mistænkelige. Rasmus med til usuara, men kisuara gesikiat ayungina bagsia. Ama mikire kisada angina ora po kimarango kemok niungit. Men hvordan kommer indvandrerne til Skanderup? Vi har undersøgt sagen nærmere. Vi har fundet ud af, at skolen er under konstant ombygning, så derfor skal de bruge en masse råguld. Det er med pakker som disse, at folk bliver smuglet ind i Skanderup. Jeg tænker mig at ringe til Skanderup efter skole for at stemme med på spørgsmål. Jeg vil forringe min stemme, så jeg derfor bliver uigenkendelig. De nægtede udtalelser. Vores teknikere har udstyret mig med skjult kamera, så jeg vil nu infiltrere skolen. Hej, må jeg komme ind her? Nej, du kan ikke komme ind. Hvorfor ikke? Hvad er det der? Nej. Der er ikke noget, der er ikke noget, der er ingenting her. Nej, du skal forsvinde. Du skal forsvinde nu. Nej, hey. Du skal gå nu. Du skal gå nu. Nå jo. Det vil ikke lade mig komme ind. Mystisk. På grund af manglende beviser og udtalelser, må vi desværre konkludere, at det hele var ren fantasi. Programmet ender her. Tak fordi I så med. Lad mig køre. Det er mig, undskyld. Det er fordi, det er lys. Det er fandme stærkt, hvad jeg forstår ind. Jens, vi kan ikke se det der. Du kan bare... Jeg må køre. Værsgo. Men hvordan kommer indvandrerne til Skanderup? Det er fandme tilbage. Det er fordi, jeg spørger om nogen ved. Fuck. Hej. Værsgo. Næste. Bare lige giv mig en chance til. Næste. Giv mig en chance til. Det er ikke helt til sådan hæs. Prøv at stille mig et par spørgsmål. Jeg har tænkt mig at lave min stemme uigenkendt. Jeg har tænkt... Vi har udspurgt nogle elever, og vi har fundet nogle individer, der virker mistænkelige. Og de virker ikke. Action!
Vi har fundet ud af, at... Prøv at stille forfra, han fik det ikke i munden, mand. Jeg fik lige i hånden. Og træsko. Og hvad? Vi har fundet ud af, at skolen er under konstant ombygning, så derfor skal de bruge en masse rock'n'roll. Ikke rock! Værsgo. For fanden, Mikkel! Lige... Værsgo. Vi har fundet ud af, at skolen er under ombygning, så derfor skal de bruge en masse rockuld. Konstant. Vi har spurgt nogle elever, og vi har fundet nogle individer, der virker mixed. Det er faktisk en af mine svære replik. Efter at have sagt den der individer. Er det svært at sige Det er skilt her, der står, du kan læse på.